har vi jo. Den har vi hørt før, den der. Ja. Det gider jeg ikke komme ind på. Så næste års arrangementrække. Men det kommer på hvem sammen med nogle dygtige folk alle sammen. Der er også nogle, der har nogle gode sider, og nogle, der har mindre gode sider, og der, altså nu tænker jeg med hensyn til det ene og det andet, der har en god side, og alle har en god side. Så kommer jeg på, hvem jeg er. Og de kan lide sejren og ja, det er jo. Vi er nu kommet til år 2004. 2004 var et år, hvor gourmetmaden kom i højsædet. Vinderne af dette års arrangement havde forberedt ikke mindre end 12. Spisningen foregik over 7 timer. Kort sagt, der var kredset for sig et modenhedspunkt og er blevet veletableret. Og både fornøjelsen af at få et interview med en af vinderne, Kenneth Nielsen. Tillykke med sejren, Kenneth. Så vandt du endelig. Tak. Ja. Ja. Hvordan var det at vinde? Det var dejligt. Jeg er altid positiv person, og jeg var så glad. Ja. I gør meget ud af maden i år. Ja, vi kaldte for mad, det ved jeg sammen i klubben. Jeg er bare positiv. Jeg er altid så glad. Det er også noget, der er positiv og glad. Men selv for en madglad, så... Ja, det var lidt af et maraton, vi kørte igennem der. Jeg synes, det foregik i positive omgivelser, og vi var alle sammen glade, og vi havde det rigtig hyggeligt sammen. Så. Ja. Hvad var grunden til, at I netop vandt i år? Jamen, grunden det var bare, vi var meget arbejdsomme begge to, så det er det, der er udslagsgivende, tror jeg. Ja. Hvordan var konkurrencen? Det var god. Alle var glade, og vi alle sammen var positive. Alle arrangementerne har været gode. Ja. Synes du, det var fortjent, I vandt? Ja, det kunne have været hvem som helst. Jeg synes, vi alle sammen vi har det hyggeligt og glade for hinanden. Hvad synes du om klubbens udvikling her? Jeg har hørt, der går rygter om, at det er gået hårdt for sig en gang imellem. Jamen, jeg tror bare, det er noget, man tror. Så jeg synes, jeg er glad. Du er bare glad for sejren? Ja, jeg synes, det er godt. Jamen, nu har du vundet et år. Bliver det så også dig næste år? Det kan da godt være, at det gør det. Det kan lige så godt være en af mine venner. Okay. I hvert fald tillykke med sejren, Kenneth, og held og lykke med arrangementerne næste år. Tak, Peter. Vi er nu kommet til år 2005. Denne sæsons arrangementer er netop overstået, men der er også sket andre ting i klubbens historie. Klubben blev efter flere skænderier enige om, at de ikke skulle konkurrere helt så meget. De fjernede lidt af ambitionerne, lukkede hjemmesiden og besluttede sig for at tage det lidt mere stille og roligt, og i stedet fokusere på at have det sjovt sammen. Det lykkedes i særdeles stor grad. Årets vindere var et lidt særpræget arrangement, et mexicansk arrangement med chili og heste. Og vinderne var Jesper og Thomas. Jeg har været så heldig at få et interview med Jesper Christiansen. Tillykke med sejren, Jesper. Tak skal du have, Peter. Har du det godt? Jeg har det altid op, det ved du godt. Ja. Hvordan kan det være, at det var dig, der vandt i år? Jamen, nu fandt de jo endelig ud af, hvad mine kvaliteter var i klubben i år, så det var på tide. Det ved alle sammen vist godt. Vil det sige, at du føler dig bortdømt nogle af de andre år? Ja, men det er jo klart, sådan har det har været. Hvert år har vi været bortdømt, og lige siden Tom og jegs fantastiske arrangement, hvor vi burde have vundet. Endnu en gang burde have vundet. Alle år burde jeg faktisk have vundet, synes jeg, men det er jo åbenbart ikke meningen i den her klub her, men endelig så fandt de ud af, hvad mine kvaliteter består af. Okay. Hvad er dine kvaliteter så? Ja, mine kvaliteter, jeg har jo mange kvaliteter. En af mine kvaliteter, det er for eksempel, at jeg er meget arbejdsom og sådan noget, og så går der sådan et lille rygte i klubben om, at jeg er alle sammen lille slaveven og sådan noget, men det er jo bare sådan en dårlig skjul, de hopper i for ligesom at gøre dem selv bedre, ikke? Spændende godt. Okay, så det var det, der var afgørende på dette års arrangement?
Det var, at jeg er en blind. Det er fantastisk. Jeg er en rigtig god medkompetent, en rigtig god samarbejde. Det ved vi jo. Ja. Hvem er så favorit til næste års arrangement? Det er jeg. Det er der ikke tvivl om. Mig og den nu er heldig at komme til mig på næste år. Okay. Jamen tillykke med sejren og held og lykke. Tak skal I have. Vi landede i år 2006. Klubben er fortsat den afslappede stil i arrangementer. Stadig ambitioner for arrangementerne er stadig der bliver gået tæt og lavet spændende. Men jeg er så heldig at få Thomas Dybber, som er et af dette års vindere med deres brug. Jamen, tillykke med sejren, Thomas. Tak skal I have. Hvordan kan det være, at det var jer, der vandt her i år? Jamen det gjorde vi jo, fordi for det første så står jeg jo altid øverst på podiet, når konkurrencerne er slut. Ja, og havde så nogle, var der så nogle specielle årsager til, at det lige netop var dig og Martin, der vandt? Jamen altså, som I alle sammen ved, jeg er en meget kreativ fyr, og Martin, han er dygtig i den bedte der, han er dygtig i køkken, og ja, jeg stod for det kreative sådan set, jeg stod for selve arrangementet, bare kørte derudad, Martin stod i køkkenet som den bitch han nu er. Så. Hvordan var konkurrencen i år? Jamen altså, der var mange gode indslag i år, det var der da, men der var ingen tvivl om, at vores var det bedste, og det skulle jo vinde, det var der ingen tvivl om. Det gjorde det jo også. Og det burde det også have gjort i mange andre år, men jeg er jo også en af dem, der har vundet mange gange. Okay. Hvordan ser du så på dine chancer til næste år? Med. Ja, hvordan ser du på dine chancer til næste år? Næste år, jeg har altid gode chancer, det ved du. Jeg står altid på podiet, for det meste øverst. Ja. Men tillykke med sejren, og held og lykke næste år, og tak for interviewet. Selv tak. Vi er dumpet ned i år 2007. Klubben eksisterer stadig. I bedste velgående vil nogen sige, men der har været sløset lidt, arrangementer har været aflyst i årets løb. Ikke desto mindre er det lykkes at finde en vinder. Sonny og Martin tog medlemmerne på en tur op i de svenske skove. Det var en meget spændende udfordring, og jeg har nu et interview med Sonny Holm. Tillykke med sejren, Sonny. Tak skal du have. Hvordan kan det være, at det var dig, der vandt? Igen kan man måske fristes til at sige. Ja, jeg har vundet en del gange, nu du selv bringer det på banen jo. Så jo, det er lige så dejligt som alle de andre gange. Det var det. Ja. Hvad er det, der gør, at du vinder så mange gange? Ja, det er nok fordi, de siger jo, at jeg er en kreativ fætter, og jeg finder på lidt små detaljer. Jeg kommer meget op i detaljer, og det er, hvad de siger. Ja. Hvad synes du om denne års arrangementrække? Var det fortjent, I vandt? Ja, det synes jeg, det var. Det synes jeg, der var nogle gode... men der var også nogle aflysninger og sådan noget. Men der var også nogle... Ellers var der nogle gode arrangementer, men det var klart det bedste, der vandt. Det var ingen tvivl om. Den styrede mig og Martin med UG. 30 grader og svenske skovsøer og grill om aftenen og masser af myg, der bider ind i røven. Lækkert. Okay. Det kan ikke blive bedre. Det lyder til at være en god tur. Lejrstemning og hele svineriet var der. Ja. Har du gode idéer til næste år? Altid masser af idéer. Okay, det lyder godt. Tillykke med sejren, og på gensyn næste år. Tak skal du have. Så er vi tilbage i 2008. Denne års arrangementsserie er ikke helt slut. Men der er ingen tvivl om, at den nok skal blive godt afsluttet. Og der er heller ingen tvivl om, at denne fremragende klub vil bestå mange år ud i fremtiden. Og det var alt, hvad vi havde i denne uges 17 Minutes. På gensyn. Og vi vender tilbage i 2017 med en ny reportage omkring VSOP-klubben og dens videre affære. Tak for nu.